Hej, PC News. Vi er på Rådhuspladsen i Vejen. Jeg står foran Rådhuset i Vejen. Det er ikke byens kønneste bygning. Det skal guderne vide, men den fungerer. Vores nuværende borgmester har sagt, at i den kommende byrådsperiode skal man tage stilling til, om der skal bygges et helt nyt rådhus i Vejen, som skal sammenlægge de 4, vi har i dag i kommunen. Det er et byggeri til 180-200 millioner kroner. Det er mange penge. Især når vi diskuterer nogle af de kerneydelser, som kommunen skal klare, så er det for mig lidt galimatias, at vi skal snakke om, at vi skal bruge 200 millioner på et byggeri, som ikke kommer borgerne til gode. For vi skal huske, at for 2015, så kan vi kun snakke med kommunen via en digital postboks. Så borgerne får ikke noget at gøre på et nyt rådhus. Flere konsulentrapporter har vist, at den økonomiske besparelse ligger i omkring 2,5 millioner kroner om året. Og holder vi det op imod en investering på 180-200 millioner, jamen så vil det tage 70-80 år at betale det rådhus tilbage. Husk på, når du køber hus, så har du maksimalt 30 år til at betale dit hus af på. Og som sagt, jeg synes, der er nogle ting, vi skal gøre ordentligt først, inden vi overhovedet begynder på at snakke om det her. Flere partier er lidt lunkne med hensyn til at sige ja eller nej til et nyt rådhusbyggeri. Jeg og resten af de konservative hold siger klart nej over for det her. Og jeg vil stemme nej hver gang det skulle måtte komme på dagsordenen de næste 4 år i byrådet. Så hvis du er enig i det, så hjælp mig til at sige nej i byrådssalen de næste 4 år til et nyt byggeri. Men ja til, at vi gør vores arbejde over for borgerne ordentligt i første linje. Peter Simoni, Rådhuspladsen i Vejen for PSI News.